leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, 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 indføre. Lade, lade, lade,
lade pæn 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 parkere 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 spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 Vodden. Vodden. Ja. Ja. Indfører. Indfører. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. Takke. Til. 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 Op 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 warm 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 vis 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 velkommen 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 bror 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 kontroller kontroller
kontroller, kontroller, klasse, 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 komme, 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 til, til, op, op, varm, varm, vis, vis, velkommen, velkommen, bror, bror, kontroller, kontroller, klasse, klasse, komme, komme, undskyldning, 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 tå, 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 tå. Lyt, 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 midten, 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 midten. Morgen, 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 mor, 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 mor. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv, mig selv, mig selv, mig selv, åh, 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 åh. Undskyldning, undskyldning, tå, tå, lyt,
Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra.
Expedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Expedient. Expedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening. Mening. Mening.
Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. Række.
Række. Række. Bygning. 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 Viske. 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 Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information.
Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand.
Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. Butiksindehaver. Butiksindehaver.
Butiksindehaver. Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. Grine.
grine, grine, HR, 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 HR. Løbetur. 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 Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste.
kaste, skrig, skrig, støj, støj, Gud, Gud. Flittig, flittig, vær, vær, dyr, dyr, overskyet, overskyet. Tage, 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 blæsende, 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 blæsende. Banan, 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 modig, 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 modig. Dygtig, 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 heldig, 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 heldig. Tør, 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 tone, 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 tone. Snedækket, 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 solrig, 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 solrig. Tage, tage, blæsende, blæsende, banan, banan, modig, modig. Dygtig, dygtig, heldig, heldig, tør, tør, tone, tone. Snedækket, snedækket, solrig, solrig,
Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. Held. Held.
Held. Løber. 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 Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. Inviter.
Inviter. Inviter. Grund. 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 Som. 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 Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig.
Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Mailing. Mailing. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski.
Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 Inen. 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 Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. Net. Net.
net berømt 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 venstre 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 lige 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 kontor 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 stolpe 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 i løbet af i løbet af i løbet af i løbet af bygge bygge brun brun klar klar net net berømt berømt venstre venstre lige lige kontor kontor stolpe stolpe i løbet af i løbet af væk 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 langt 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 i nærheden i nærheden i nærheden i nærheden vund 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 antyder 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 mens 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 sinde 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 imponere imponere
Imponere. Imponere. Postkort. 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 Jernbane. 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 Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sende. Sende. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 At vise. At vise. Gade. Gade. Følge.
Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne.
Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. Butik. Butik.
Butik. Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Yay. Yay.
Yay. Yay. Fangst. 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 Øer. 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 Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse.
Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes.
barn, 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 tur, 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 tur. Siden, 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 ben, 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 ben. Sit. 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 Skubbe, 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 teleskop, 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 teleskop. Ned, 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 legetøj, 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 legetøj. Barn, barn, tur, tur, siden, siden, ben, ben. Sit. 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 Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned, ned, legetøj, legetøj, jorden, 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 jorden. Blå, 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 flyde, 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 flyde. Udenfor, udenfor, udenfor,
Udenfor. Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Særlig. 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 Glinte. Glinte.
glinte, glinte, også, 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 andet, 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 procent, procent, lys, lys, hvid, hvid, hoppe, hoppe, ein, ein, jord, jord, særlig, særlig, glinte, glinte, også, også, andet, andet, cirkel, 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 tegneserie, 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 skjule, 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 klippe, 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 sax, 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 sui, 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 tikke, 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 betyd, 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 pas, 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 ensom, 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 cirkel, cirkel, tegneserie, tegneserie, skjule,
Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning.
Markør. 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 Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. Hjørne. Hjørne.
Hjørne. Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Chauffør. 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 Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. Tandlæge.
Tandlæge. Tandlæge. Tre. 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 Plakat. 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 Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. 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 Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hals. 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 Tandpine. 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 Stød. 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 Skab. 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 Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive.
Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine. Stød. Stød. Skab. Skab.